En historie om to, der kæmper for at overleve. Do you really want to hurt me? Do you really want to make me cry? Do you really want to hurt me? Et land, hvor kærlighed koster. Sonja Eriksson, secretary archivist of the Danish embassy. Hun var bare en dum lille flørt. Synes du ikke, hun har skabt problemer nok? Hun blev myrdet, Kerstesen. Hun blev myrdet af tyndt perverteret menneske. You know, everything can be arranged with money. Et land, hvor menneskeliv er billige. I'm a policeman. And I think crimes should be solved. I hereby inform you that you've been engaged in activities not compatible with your status as an accredited diplomat. У меня все есть, хорошие друзья, замечательная музыка. Оставь меня в покое, убирайся! Hvorfor ikke hendes nok, at det kan være lidt til at elske regner med større diskretion? Jeg kan da ikke sige. Husk lov, at de ikke tager deres forpulede presse med. Man kan sige mig, at man keder sig sgu ikke sammen med dig til. Bad luck. I make accidents happen. I'll take my chances. Den russiske sangerinde. En kærlighedsthriller.